يوزو هي رسام طويل كم زي يوتيوب جروب سامزي well إيه ده اسمه سام هندا أدو سام معي يا يا سام يا سام هندا يا سام هندا يا سام هندا إيه ده زمين كون إنزين هذا بيس يا den hedder Page. Og IP'en det er pagehub.dk. Det skal nok, der skal nok komme IP i beskrivelsen. Ja, det er lidt noget af de her skyer her, Markus. Det må du gerne lige fjerne, eller ryk spawnet til et andet sted, hvis det er der sådan. Ja, men okay, her er der sådan nogle lovlige ting her, en bakstæver. Ja, det viser du bare frem. Jeg er lige glad. Så går jeg ned og går klar til casino. Ja, okay, her er der en casino. Her er der et fucking fedt casino. Ja, ej, vi kan faktisk ikke glemme det, hvis det er... Og her har vi Iron-pulletten, den koster 500 kroner. Du har 500 kroner. Åh, ej, har jeg fået lov til at gamble? Ej, to gange. Hvor mange penge har du lige? Jeg har lige 17.000. Wow. Okay, jeg gambler lige. Det var ikke særlig godt, det der. Lad mig lige prøve en her til. Jeg gambler lige lidt. Elias er ude og gamble til 300. Jeg ser, om I kan få jack på, drenge. Okay, jeg fik taget min ene diamond cage fra mig. Jeg fik jo to. Og jeg fik kun et. Jeg fik kun brugt en. Jeg ved ikke hvorfor. Og okay, men ja, det her det så casino. Ja, okay. Det er i hvert fald et nice casino. Hey, Games. Ja, så er der noget band, der hedder Games. Her, som vi... Games. Ja. Jeg tror faktisk rigtig mange gerne vil vide, hvad vi optager med. Så hvad optager du med? Jamen, jeg optager med noget, der hedder Open Broadcaster. Det er OBS, som er altså udtalt OBS. Jeg sender dig lige flops bagefter, ikke også? Jamen, det var rap-filen. Det følger lidt mere normalt. Nå, men fuck det. Du ved godt at fraps det er meget bedre. Ja, men der har vi så et vagt om, der kan vi så ikke gå ind. Desværre kan vi ikke det. Men det kan være, at vi bliver vagt, men her har de så et bandepære sammen. Ja, ham og bandepære, han er rigtig nice. Det er virkelig Universe. Ja, men det er fordi, nej, men det er ikke dem, der har kopieret Universe, det er Universe, der har kopieret dem. Nå, men her nu så er så sætter, men det gider vi ikke lige vise, fordi der er sindssygt mange. Ja, der er virkelig mange, ligesom jeg har tænkt mig at lave jeg har tænkt mig at lave sådan 1000 sætter inde på serveren. Jeg ved godt, det lyder vildt. Der kan jeg gå ind, men det kan du ikke. Han er VIP-sætter, så nu går vi lige over til Games skærm, så han kan lige vise VIP-sætterne klar. Mens jeg går ned og gør klar til mine. Ja, men her der kan I så se VIP-sætterne. Og så er der også lige VIP-shop, det er jeg faktisk aldrig oplevet. Og hernede er VIP-minen, som Games han vil vise frem, mens jeg går op og går klar til en normal mine. Ja, det kan jeg da. Jeg så har været snydt. Du viser alle sådan nogle ting frem. Du kan også vise kittet VIP frem. Jamen, det er så fordi, at... Og så er der også en lille mine her. Kan du gå ind i den? Okay. Ej, en bøsserøv, mand. Fuck dig. Shit, man. Okay, der var en, der nejede. Var der en, der markede der? Der har vi så pæ... Elite mine. Kit kan jeg ikke tage... Nej, okay, jeg kan ikke tage noget kit. Nej, okay, men jeg kan tage kit VIP og kit pæs, men... Nej, må jeg ikke få et kit? Det ser vi på... Ja, nej. Jeg har ingenting. Jeg har 400 kroner. Okay, men her der har vi så mine og John, eller hvad den hedder. Ej, har de også en mine, John? Ej, hvor nice. Det kan jeg godt lide. Okay, vi skal... En mine? Ja, han hedder bare mine. Okay, det er bare sådan en sælge ting. Den er rimelig nem at kode. Jeg har lært, hvordan man koder GUIs. Det lærte jeg tidligere. Men ja, skal vi bare lige sådan... det var mest det, der vi der har vist rundt. Så har vi faktisk vist de ting rundt. Jamen, I må endelig smide et like, og I må endelig subscribe mig og VS' kanal. Så, ja. Så kan det også være, at vi laver episoder herindfra, og så skal vi også spørge. Det kan også godt være, at vi laver en VBC'er med din server for eksempel, så læg lige en IP.
Ja, læg lige en IP ned i beskrivelsen, eller Og nej, så ikke i beskrivelsen, i please kommentaren. subscribe, men jeg har så tæt på ved de 100 subs. Ja, Games han skal op på 100 subs, og hvis Du han ikke skal gør... også have et shout-out Game, til jer. Games her, som står hernede, han skal op på 100 subs, og det er fordi, at han er rigtig god YouTuber, og han har en god stemme. Den er god til YouTube, og det er faktisk noget, man gider at høre på, hvor det gider man ikke med mig. Så gå ind og unsubscribe mig, og gå ind og subscribe ham der i stedet for. eller bare blive på min kanal, og så også tage hans... Okay, men ja, det kan... I må egentlig smide et like, hvis I vil gerne skrive nogle IP'er, og I vil gerne også et redigeringsprogram til mig. Men ja, vi ses... Nej, jeg kan sende dig jo. Ja, men vi ses næste episode. Ja, det gør vi. Hej, hej.